Så er jeg her. Hej, håber ikke I sidder og ventet for længe. Nu er jeg klar. Så det tænker jeg også, at I er. Yes. Så er jeg klar. Jeg lavede en meget kort overskrift. Hvad ved du? Hvad ved du? Fordi hvis ikke du ved, hvad du vil, så kommer ego på banen og fortæller dig en hel masse løgne. Så derfor er du bevidst om, hvad du vil. Er du bevidst om, hvad for nogle valg du tager hver dag. Er du bevidst om, hvad du tænker. Er du bevidst om, hvad der fylder i dit hoved. Hvad vælger du? Hvad vælger du? Yes, jeg kan se, at I begynder at komme ind. Super. Hvad vil du? Hvad vælger du? Hvad kunne du godt tænke dig? Det kunne jeg godt tænke mig, at vi lige snakker lidt om i dag. Men jeg kunne da også rigtig godt tænke mig at høre, om du kunne tænke dig at snakke om noget andet. Om du har noget, der går og fylder i dit liv, som du tænker dig, at du godt kunne tænke dig at få Guds svar på. Hvad går og fylder i dit liv? Hvad føles rart? Er du bevidst om, eller er det styre af det, du gerne vil have? Eller er du mere bevidst om at tro, at livet bare er noget, der rammer dig? Det er bare noget, der sker dig, når du vågner om morgenen, så er du i en eller anden tilstand, og så er det bare sådan, det er. Og så kæmper du med at komme ud af den her tilstand og ind i noget andet. Eller er du bevidst om, at det kun er dine tanker, der skal ændres? Jeg har fundet lidt frem fra bogen her, kapitel 21, under kapitel 5, det er et V, der hedder forstandighedens funktion. Er du forstandig? Opfatter du forstandigt? Det her med fejlopfattelse. Fejlopfattelse, at tro, at om du tror på, at det er dig, der skaber det hele, eller om du tror på, at det er bare noget, der rammer dig. Det er bare sådan, det er. Det er på grund af noget af din fortid, det er fordi du er syg, det er fordi du ikke har energi nok, det er fordi du har svært ved at finde en kæreste, det er fordi din far og mor gjorde et eller andet ved dig engang. Alle de her historier, vi kan bilde os selv ind som ego, vi er programmeret med, alt det vi er programmeret med. Lad mig høre fra jer, og hej og velkommen til alle sammen. Velkommen her. Og så er vi jo nået december. Det er snart jul. Det her forstandighedens funktion, som jeg snakker om her. Der starter den her med opfattelse udvælger og laver den verden, du ser. Det handler om, hvad du opfatter, som vi også har snakket om de sidste par gange, og vi har også snakket lidt om på sidste Zoom-møde. Det her med, at det er kun dine tanker omkring det, der sker omkring dig, eller det, der sker i dig, der skaber det, du ser og hører, der skaber det, du mærker og føler. Marie, du skriver her, jeg synes, det svinger mellem, at jeg forstår, at det er mig, der skaber det, og at jeg tror, det er noget uden for mig. Ja, så du er ikke stærk i din tro. Du vælger ikke, af hvad du vil tro på. Eller rettere sagt, der er mange gange, du måske vælger ikke at tro på det. Yes, og Rikke, du skriver, hej med jer, jeg føler, jeg er bevidst om, at det er mine tanker, der styrer. Men hold nu op, hvor bliver jeg indimellem taget af dem, mine tanker. Eksempel har jeg en kropslede og føler mig så utilpas i kroppen,
Jeg kommer til at dømme det og vil have det. Skal jeg lige se, hvad du skriver mere. Og vil have det til at gå væk. Prøve at forstå hvorfor. Men jeg ved ingenting. Ikke engang, hvad der er til mit eget bedste. Ja, Rikke. Du skriver selvlede. Var det det, du skrev? Kropslede. Det var det, du skrev. Kropslede. Ja. Du er bevidst om, at det er dine tanker, der styrer. Eller rettere sagt, du er bevidst om, at du vælger at lade dine tanker styre. Kan du høre det? Fordi det er det her med det her valg her. Hvad er det, du vælger at opfatte? Og det her med, ja, du bliver nemlig taget med af tankerne. Yes, og det er jo det her med, at det er lige præcis det her med at blive bevidst om, at der foregår altid et møde imellem dig og dine egotanker. Der er altid et møde i gang oppe i dit hoved mellem den du virkelig er, det guddommelige, og så det du er programmeret til. Prøv en gang at forestille jer det. Det er sådan dit hoved er indrettet, eller dit sind, vil jeg sige, dit sind er indrettet på en måde, at sådan et møde, og det er ego, der hele tiden kræver at få taletid. Medmindre du bevidst siger stop. Nu vil jeg bestemme, hvad der skal foregå i mit sind, og hvad vi skal holde møde om. Kan I høre det? Det er det, vi laver her. Det er det, jeg sidder her og laver her med jer rigtig tit. Men, jeg vil lige sige til jer, at hvis du virkelig vil ind og opleve, at det er dig, der styrer dine tanker, så handler det om, at du bruger de redskaber, jeg giver jer. At du skriver ned hver dag. At du skriver, hvad vil du gerne have? Hvad vil du gerne gå og tænke om dine udfordringer? Hvad vil du gerne gå og tænke om din krop, Rikke, hvis vi lige skal tage helt konkret dit eksempel. Og det her med, jeg kommer til at dømme det. Altså, vil du gerne stoppe med det? Vil du gerne undgå, at det sker så tit? Fordi hvis vi virkelig skal tro på, at tanker skaber, hver eneste tanke du tænker, skaber noget du ønsker, eller noget du ikke ønsker. Enten får ego lov til at ønske, hvordan du skal have det, og det er aldrig godt. Eller også så vælger du, hvad du gerne vil have. Hvad vil du? Det er et valg, men det er det her med at sætte sig ned og træffe et valg, og så skrive det ned. Det er også derfor, jeg har så mange kurser. Fordi at for at give jer redskaber til præcis, hvad du skal gøre for at få styr på de tanker, så de ikke styrer dig. Fordi hvordan føles det, når du dømmer det, der sker i kroppen? Hvordan føles det her selvlede her? Du gider ikke have det være utilpas. Du gider ikke have det, som du har det. Alt det, du tænker om det, det forstærker bare det, du mærker. Eller gør det værre. Altså gør det værre. Eller der kommer noget nyt, som du heller ikke har lyst til. Eller du bliver enormt træt af hele tiden at skulle kæmpe med din krop, i stedet for at samarbejde med den. Samarbejde. Okay, så Rikke, nu bruger jeg lige dit eksempel her. Du skriver her. Ja, okay, nu svarer du.
det vokser jo bare, når jeg tænker det. Og det er jo det, jeg giver fokus så. Lige præcis. Men det handler om, at du starter med at give det fokus. Eller du tillader ego at give dig det fokus. Og i stedet for at sidde og vente på, nej, nu er ego på banen, så handler det om, at så hurtigt som muligt hver morgen, at tage styring, og allerede om aftenen helst, sådan så du falder i søvn med det, du gerne vil, eller det, du gerne vil have, det, du gerne vil skabe. Så er der meget større chance for, at det er lettere for at huske det, når du vågner. Det gør jeg selv hver dag. Fordi jeg ved, hvor vigtigt det er. Og ikke engang vigtigt, men fordi jeg ved, hvor fedt det er. Det er så fantastisk at falde. Altså, jeg går og glæder mig til, at jeg skal i seng, fordi jeg simpelthen glæder mig til, at jeg skal ligge der og programmere mig selv med blidhed og glæde, og så min krop den bare summer af varme og liv, og så falder jeg i søvn på den måde. Og det gør, at så vågner jeg også på den måde. Men så handler det om, at ikke ego får overtaget igen. Og det er derfor, så sætter jeg mig ned, nogle gange mens jeg laver min morgenrutine, andre gange så bagefter, eller ja, når jeg lige er færdig med at spise og sådan noget. Og så sætter jeg mig og skriver ned. Hvad jeg vil have? Hvad jeg vil have? Hvad jeg vil have? Hvad vil jeg have? Hvad vil du have? Fordi når jeg hele tiden, det er det her med både at fokusere på det, jeg vil have, tænke det, jeg vil have, skrive det, jeg vil have, jo flere intelligenser du kan få i spil, jo flere dele af din krop, du kan få i spil, og når du skriver det, så kan du også se det, så kommer det også ind gennem dine øjne. Det bliver manifesteret meget hurtigere, at du får skiftet dine tanker ud med det, du gerne vil have. Når vi har sådan en fast rutine på at gøre det her. Ellers så bliver det bare ved med at være, som det er. Eller det bliver værre. Eller måske mærker man lidt lettelse en dag, hvor solen skinner, og man har det dejligt, eller det begynder at sne, hvis man er til det. Det er jeg. Eller det 1. december, og vi skal tænde det første julelys her. Så bliver man måske lidt lettet. Men måske ikke så længe. Og det er i hvert fald ikke varigt. Og ja, det vokser jo bare. Så det er det, jeg prøver at formidle til jer rigtig meget. Det er det, der virker, men det er også det her med at give det tid. Tro på det. Det virker ikke bare fordi du gør det en dag, eller hver 3. dag, eller hver 5. dag. I hvert fald ikke så hurtigt, som vi gerne vil have det. Du kan selv speede processen op. Kan I bruge det? Det handler om, at det handler faktisk ikke så meget om at blive bevidst om, hvad det er, du tænker. Det handler om at blive bevidst om, at hvad du gerne vil tænke. Kan du se det? Og hold dit fokus der. I stedet for skal gå og opdage det, fordi som udgangspunkt, så er ego altid i gang med at konspirere om, at nu skal du blive ved med at have det lige så dårligt, som du plejer, eller vi skal skabe noget konflikt, eller noget drama, eller et eller andet i dit liv. Ego elsker konflikt og drama. Det lever af det. Og det er ikke noget, der er levende. Det er jo bare tanker. Men det er jo, du fodrer dine egotanker ved at bare lade det køre. Det er også derfor, jeg har alle mine guidede øvelser. For det er fri for selv ligge og tænke, hvad skal jeg finde på, hvad vil jeg gerne have? Så kan du bare ligge og høre dem. Det er derfor, jeg laver dem. For at gøre det let for dig, så du bare kan blive programmeret med de her dejlige tanker, der hele tiden holder dig fast i. Det er kun mine tanker, der skaber dette. Det er kun mine tanker, der skaber dette. Og så begynder at blive bevidst om, hvad er det så, jeg gerne vil skabe anderledes fremover. Og det er det, jeg inviterer jer til at skrive ned.
blive bevidst om, at det kunne jeg godt tænke mig, at vi skulle have en snak om nu. Godt, Rikke. Det er så fint at blive mindet om og få det gentaget. Lige præcis, det er det, vi har brug for. Og det er derfor gentagelse, gentagelse, gentagelse. Jeg gør det hver dag. Hver dag. Behøver ikke tage mere end 10 minutter. Hvis ikke du det værd 10 minutters tid at bruge på dig selv, og på det, der er vigtigt, og på at få det liv, du gerne vil have, sådan så du kan være der for de mennesker, du elsker, på en helt anden måde, end vi kan. Når vi er trætte og triste og irriterede, så sender vi bare mere ud den anden vej. Til alle omkring os, ubevidst. De kan mærke, at vi har det dårligt. Og så bliver de bekymrede, ikke? Ikke at det er din skyld overhovedet, men det er bare det, der sker. Fordi alle mennesker går rundt og er fuldstændig ubevidst om, at de selv kan tage kontrol over deres egne følelser. At de selv kan tage kontrol over deres egen helbred. Der er ingen, der ved det. Der er ingen, der forstår det. Der er ikke nogen, der kan... Det er så svært at trænge igennem til kan være det. Jeg plejer at sige, at det er så let at trænge igennem til jer, fordi I er simpelthen så åbne og dejlige at sidde her og lytte til mig. Men det er det her med, stop med at prøve at få andre til at gøre en hel masse, eller hvad de burde, eller fortæl, hvad du gør. Gør det med dig selv, for din skyld. Kun for dig. Så begynder det at sprede sig til alle omkring dig. Også dem, som ikke tror en dyt på noget som helst mellem himmel og jord. For de vil blive smittet af dit humør. De vil blive smittet af dit overskud, og din venlighed og din kærlighed. Fordi det er det, der kommer til udtryk, når vi hviler i os selv, og vi accepterer alt, hvad der er. Og ved, at det har jeg selv skabt med mine tanker, og nu vælger jeg at skabe noget andet. Husk, at de ting, vi mærker i kroppen i nuet, det er skabt af tanker fra fortiden. Det kan være tanker, du har tænkt for 2 minutter siden, det kan være tanker, du har tænkt for 1 år siden, eller i din barndom. Eller noget, din far og mor har sagt til dig, som du tror på. Så tænk så på, at de tanker, du tænker nu, som du kan vælge at tænke nu, de skaber din fremtid. Lad være med at gå og vente på lige nu, at det skal ske en forandring. Du skal bare blive ved med at vælge, hvad vil du opfatte? Vil du opfatte, at det her det er virkeligt, eller vil du opfatte det her som en illusion? Ja, det ved jeg ikke, Rikke, om der er dobbelt lyd indimellem. Jeg ved ikke, om du har flere devices tæt på hinanden. Det kan nogle gange give noget. Hvis du både sidder med computer eller telefon tæt på hinanden, eller jeg ved det ikke. Men det her dobbelt lyd. Jeg kan i hvert fald ikke gøre noget her. Fra. Nå, der er nogen, der svarer. Det er fint. Godt. Men det er det her med, hvad er det, vi vælger at opfatte? At arbejde med at blive bevidst om det. At arbejde fra morgenstunden af. I dag vil jeg kun opfatte det, der føles rart. I dag vil jeg kun opfatte sandheden. I dag vil jeg kun opfatte, hvad kunne det være? Hvad vil du gerne opfatte? I dag vil jeg gerne møde venlige og kærlige kollegaer. I dag vil jeg gerne have masser af tid til mig selv. I dag vil jeg gerne... fordi det er det, du kommer til at opfatte. Jo mere du vælger, hvad er det, du vil have? Hvad vil du? Du må blive bevidst om det. Og så må du blive bevidst om, at hver gang du oplever noget, eller opfatter noget, du ikke vil have, du lynhurtigt skifter dine tanker. Kun dine tanker. Eller dit fokus. Hvad vil jeg fokusere på nu? Jeg vil fokusere på den her dejlige smoothies. Hvordan den smager. Hvordan den dufter.
Der står også her i denne her kapitel 21 her, under afsnit 5, eller under kapitel 5, forstandighedsfunktion, nummer 1, linje, der står her 6, linje 6. Den stille lille stemme for Gud overdøves ikke af egoets hæseskrig og meningsløse forvirrende snak for dem, der ønsker at høre dem. Guds stille lille stemme overdøves ikke af egoet for dem, der ønsker at høre den lille stille stemme for Gud. Det står der her. Opfattelse er et valg, ikke en kendsgerning. At du opfatter alt det her utilpashed, alt det her træthed, alt det her måske sygdom eller smerte eller kvalme, eller hvad du kan have af symptomer i den krop, eller manglende energi, eller vrede, eller frustration, eller angst, eller hvad det kan være. Skift til den stille stemme i dig, der fortæller dig sandheden, der fortæller dig, hvad du gerne vil have. For det er den stemme, der skaber det, du ønsker. Det er den stemme, der skaber det, du vil have. Og den skaber også det, du ikke vil have. Ikke den stille stemme, men ego skaber det, du ikke vil have. Ja, i dag vil jeg gerne være stabil og fredfyldt rodfæstet i mig selv. Prøv at holde dig til én ting, Sonja. Det bliver nemmere for dig, fordi det er mange ting. Prøv at mærke efter i dig selv, om det kommer fra din krop. Hvad vil jeg gerne have? Husk, at vi skal ned og vi skal blive stille og give det tid. Hvad vil jeg gerne have? Det er derfor mine guidede øvelser er så gode, fordi du får ikke lov at sige en sætning i dig selv, uden at lige blive mindet om, at du skal ned og mærke det. Mærke sandheden i det, der bliver sagt. Og det er det samme, når vi siger noget. Jeg vil gerne have en rød Ferrari, jeg vil gerne have en bil, jeg vil gerne have fred, jeg vil gerne være smertefri, jeg vil bare gerne have en stærkere, raskere og smidig krop, eller hvad det kan være. Gå ned og mærk, hvordan det føles. Mener du det virkelig? Er du det, du gerne vil have lige nu? Fordi, som du også skrev, Rikke, jeg ved ingenting. Du ved ingenting. Du ved ikke, hvad du vil have. For hvis du vidste det, så ville du have det. Så det er det her med, at vi er nødt til lige at blive stille, for at høre, for at få kontakt til det guddommelige i dig selv. Få kontakt til den du også er, den du virkelig er i dig. Den stille stemme. I stedet for bare at blive overdøvet med alt det, vi gerne vil have. Men vi skal mærke det. Og det er derfor, at vi kan ikke haste os igennem livet og tro, at vi kan have Gud ved vores side, for Gud er langsomhed. Jo mere travlt du har med alle dine egne gøremål, og du skal være så flink og venlig, og du skal sørge for alle mulige, har det godt rundt om dig, og gøre noget for andre, så ved du ikke, om det er det, du vil have. Hvis ikke du giver dig tid og bliver stille og går ned og mærker det. Så altid tjek ud med din krop. Husk, hvis ikke kroppen er enig med dig, så samarbejder du ikke med kroppen. Kroppen ved.
hvordan den genopretter fred og glæde og ro i kroppen. Ja, kan du bruge det, Sonja? Der er nogle flere ting, jeg godt lige vil fortælle. Jeg godt lige vil sige. Jo, hvis du virkelig sætter dig ned og mærker, at du gerne vil være stabil. Okay, jeg vil gerne være stabil. Jeg vil gerne have stabilitet. Så må du først lige spørge, hvad betyder det egentlig? Hvad betyder det egentlig for mig? Altså, hvad betyder det for dig? Fordi et ord har jo ikke nogen betydning, før vi giver den en betydning. Så hvad betyder ordet stabilitet for dig? Hvordan ser det ud i dit liv? Hvordan føles det? Hvordan mærkes det? I andre kan jo være med. I må gerne svare på de her spørgsmål også. Hvordan føles stabilitet for dig? Alle jer, der sidder her. Hvad er stabilitet for dig? For hvis ikke vi er bevidste om det, eller prøver på at blive bevidste om det i det øjeblik, vi siger det, så kan kroppen ikke reagere på det. Så kan du ikke få kroppen med på det, fordi hvad betyder det for dig? Hvad betyder det for mig, tænker kroppen? Hvad er det med mig at gøre? Stabilitet. Så vi er nødt til lige at ned og mærke i kroppen stabilitet. Og så bliv ned i kroppen lige og mærke. Når I kommer med noget, så skriv det. Skriv det ned. Altså her. Del det. Hvad er stabilitet? Hvad repræsenterer det ord for dig? Og det kan du ikke vide uden at mærke det. Dit hoved ved ikke, hvad det er. Du kan godt have en idé om det selvfølgelig. Men hvis du virkelig er noget, du virkelig ønsker dig, så er kroppen enig med dig. Men kroppen kan kun blive enig med dig i det øjeblik, der begynder at reagere. I øjeblik, du sætter nogle flere ord på, hvad vil det være for dig, siden du gerne vil have det. Hvad er stabilitet? Betyder det, at alting bare altid skal være det samme? Det skal være stabilt. Min dag skal være forudsigelig. Stabilitet, der er ikke noget, der må vælte. Det hele skal bare køre på en snor. Det er bare de spørgsmål, der kommer ind i mig. Så det her med at undersøge det ved at stille spørgsmål. Hvad betyder det egentlig? Betyder det det? Betyder det det? Betyder det det? Fordi når du ved, hvad det ikke betyder, så begynder du mere at finde ud af, hvad betyder det så for mig, stabilitet? Det er en metode, jeg giver dig nu, i forhold til at finde ud af, hvad du faktisk virkelig vil. Hvad er der er dine virkelige ønsker? Og det kan godt være, at du finder ud af, at det er nok ikke stabilt, måske jeg har lyst til, at det noget skal være. Fordi ofte, hvis man ønsker noget stabilt, så er det fordi, man oplever, at ting er ustabile. Ikke? Så bruger man bare det modsatte ord. Men det er ikke sikkert, at det er det rigtige ord. Kan du se det? Følelserne, ordet stabilitet vækker i mig er tryghed og ro. At jeg kan styre mit fokus og mine tanker også, når livet er udfordrende, eller rettere når livet er. Ja, vi bliver kun ved det lige nu, i forhold til, hvad det vækker i din krop. Det er noget med tryghed, og det er noget med ro. Så stabilitet for dig, det er, at du er i sådan en stabil ro eller tryghed, Rikke. Det andet er tanker, og det skriver du også.
Det er det, der kommer til dig som tanker, at jeg kan styre mit fokus og mine tanker, også når livet er udfordrende, eller rettere når livet er. Men prøv at blive ved det, du gerne vil have. Prøv at blive ved, hvad er stabilitet. Det er tryghed og ro, og så mærk efter, vil jeg gerne have tryghed? Vil jeg gerne have ro? Fordi du er lidt over i, hvordan du så opnår det. Kan du se det, Rikke? Du er gået videre til, så skal jeg kunne fokusere, så skal jeg kunne styre mine tanker, uanset hvad der sker rundt om mig. Kan du se det? Der er du over i, hvordan får jeg det her? Men det er ikke dit job. Dit job er at fortælle universet, hvad vil du have? Ønske til Gud. Det her vil jeg have. Jeg vil have tryghed. Jeg vil have ro. Jeg vil være tryg. Og lad være med at tænke på, hvordan. Kan I se det? Dit job er at fortælle, hvad du vil have. Nummer 2, det er Guds opskrift. Ikke? Nummer 1, det er, hvad vil du have? Nummer 2, det er, Gud sørger for det og leverer det til dig. Nummer 3, der er 3 trin i Guds opskrift. Nummer 3, det er, dit job i forhold til det her, det er bare, at du er i modtagertilstand. Det er, at du hele tiden sørger for, at du er i modtagertilstand. Og når du mærker modstand på noget, så er du i afvisningstilstand. Så må du sørge for at finde ud af, hvad skal der tænkes, så det føles rart. Hvad skal der til, for at det føles rart? Hvad vil føles rart? Og så tage kroppen med. Dit job er at sørge for at have det rart. Det er dit job. Det er vores eneste job her på jorden. Det er at lege og have det sjovt. Så sørg Gud for resten. Jeg sidder og fortæller jer, at en god ting her, det er at skrive dine ting ned, hvad du gerne vil have. Skriv ned, hvad du gerne vil have. Skriv ned, hvad du gerne vil have. Hele tiden, hver dag. Fordi det kan gøre, at det rimede. Så du hele tiden kan øve dig i at arbejde med dit fokus, at det bliver bedre og bedre. Men det handler ikke om, at du skal arbejde med dit fokus, for at du skal få ro og fred, fordi det er noget, kroppen sørger for. Hvad mindre? Det eneste, der kan blokere kroppen i at genoprette ro og fred og tryghed og orden i dig, det er, når du ikke er i modtagertilstand. Ja, Maria, du mærker sådan en tryghed og en følelse af at stå fast. Yes, lige præcis. Prøv bare at mærke den følelse. Stabilitet. Det er ro, det er tryghed. Sonja, jeg venter lidt på dit svar. Jeg ved godt, det kan være lidt svært lige at øve sig i at blive nede i den krop og mærke, hvad er det, der sker nede i kroppen, når jeg tænker over stabilitet. Bliv dernede. Fordi i det øjeblik, du mærker det, du gerne vil have, så har du det allerede. Kan du se det? Så når I siger, jeg vil gerne have, eller det var dig, sådan jeg sagde, jeg vil gerne have stabilitet, så ved du, at du vil have det, når du mærker det. Og når du så mærker det, så har du det jo allerede. Kan du se det? Stabilitet for dig, i hvert fald Rikke og Maria, er ro og tryghed. En følelse af at stå fast. Det er det, du gerne vil have. Kan du se det? Og i det øjeblik, du bliver bevidst om, at det er det stabilitet føles som, ved at mærke det, lad kroppen svare, hvad er det for mig? Det er tryghed. Det er ro. Det er en følelse af at stå fast. Så har du allerede stabilitet. Kan du se det? Det du gerne vil have, det får du i samme øjeblik, du ønsker det, når du gør det på den her måde, jeg siger det til dig. Fordi du har det allerede. Du har allerede tryghed. Du har allerede ro. Du har allerede stabilitet. Men ego hiver dig ud af det. Ja, er det ikke genialt, Maria? Lige præcis.
Og hvis du har det nu, så er det jo allerede gået i opfyldelse. Så kan I se, hvor vigtigt det er, det spørgsmål, jeg stillede dig her, den overskrift, jeg lavede her, så simpelt er det. Hvad vil du have? Hvad vil jeg have? Luk øjnene. Mærk. Jeg vil have nydelse. Jeg vil have glæde. Men hvis der er noget, du bare sådan er i tvivl om, hvis ikke du mærker det med det samme, i det ordene kommer til dig, det gør jeg tit, fordi jeg lader kroppen give mig svarene. Jeg tillader ikke ego at svare på det spørgsmål. Men det tager lidt tid, før man lige får øvet sig i at blive nede i den krop længe nok til, at man kan mærke det. For det er bare det, det handler om. For så har du det jo allerede. Fasthed. Kan du mærke den fasthed lige nu, Sonja? Kan du mærke den urokkelighed? Prøv lige at mærke den. Jeg kan mærke den. Så ved jeg, du også kan. Yes, nu er du der. Kan du mærke det? Nu er du allerede stabil. Bum, fordi du er urokkelig. Bum, der er ikke nogen, der kan hive dig den vej, eller den vej, eller den vej, medmindre du selv vil. Kan du se det? Fasthed. Det er lidt det, du også skrev, ikke Maria? Den der følelse af at stå fast. Det er nemlig stabilitet, at jeg er her. Jeg er. Og lige nu, Sonja, jeg er ret sikker på, at lige nu, så mærker du styrke. Jeg er sikker på, at du mærker, prøv lige at mærke den styrke, du får. Også Maria, du mærker også styrke nu. Og Rikke, du mærker den her tryghed og ro. Bare mærk den. Det er nemlig forskelligt. Kan I se det? Alt efter hvor vi lige er i det her øjeblik. Så kommer det betyde noget forskelligt i det øjeblik. For kroppen. Og det er jo kroppen, vi har brug for. Der er med os, ikke? I stedet for at vi prøver at få kroppen med os. Så prøv at finde ud af, hey, hvad vil jeg have? Fordi det er der kroppen er. Kroppen er der, hvor du gerne, det er derhen, hvor du gerne vil have. Det er i kroppen. Yes, Sonja, du kan nemlig mærke styrken. Yes, i maven. Yes, det kan du nemlig. Jeg kan mærke den i dig. Jeg bliver helt glad. Glæde, glæde, glæde. Stabilitet giver glæde. Det giver styrke. Det giver ro. Det giver tryghed. Det giver en følelse af at stå fast. Det giver en følelse af at være urokkelig. Kan I høre, hvor meget mere styrke der er i ordet stabilitet nu? Det er det her, det repræsenterer for os. Det er derfor, det er så vigtigt at komme ned og mærke. Stabilitet, hvad betyder det? Hvad betyder det? Krop, fortæl mig det. Hvad betyder det? Bliv dernede og mærk. Og giv det tid. Det er det her med at give det tid til at mærke, fordi Guds stemme er stille. Det er langsomhed, du finder Gud. Og giv dig tid af at være langsom. Og det der Gud er, der er ego ikke. Ego er ikke langsomt, fordi ego ved, at hvis ego er i langsomhed, så kommer Gud på banen, og så er ego udraderet. Med det samme, der er ikke noget ego i jer lige nu. Kan I mærke det? Og gjorde du noget for at komme ind i den her tilstand? Nej. Det du gjorde, det jeg guidede jer til, eller anbefalede jer at gøre, det var bare at gå ned i kroppen og blive der. Giv det tid. Tag ordet stabilitet med dig ned i kroppen. For så reagerer kroppen på ordet. Kroppen ved, hvad det betyder. Alt det du ønsker dig. Og så har du det allerede nu. Kan I se det? Derfor er det en rigtig god idé at sætte dig ned og bruge 10 minutter. Morgen, middag eller aften. Du bestemmer. Hvad vil jeg? Hvad vil jeg have? Kan I se det? Det er det her, du vil. Og
vi har mere tid, så du får lige lidt mere. Fordi om du... Det der sker ved, at vi har lavet denne her lille opskriftøvelse her, skabelsesøvelse, det er, at nu har du, nu her, sammen med mig, sammen med os alle sammen her, har du været inde og mærke det her ord nede i kroppen. Så næste gang du sætter dig ned og siger, jeg vil være stabil, eller jeg vil have stabilitet, og du lige giver det et øjeblik, 3 sekunder, lige at lade det ord stå, og sender opmærksomhed ned i kroppen, så vil kroppen meget hurtigere kalde det her frem i dig. Fordi nu har du forankret det her ord i din krop, til at det er det her, jeg mener, når jeg siger stabilitet. Okay, tænker kroppen. Så skynder den sig lige at give dig en følelse af at være urokkelig, stå fast, være tryg, være i ro. Så nogle gange behøver vi kun et ord. Jo mere du arbejder med de her ord, og det er jo bare en måde at gøre det på. Der er jo utallige måder at gøre det her. Det kan også sagtens være hele sætninger. Ja, så er jeg hjemme, skriver du, Sonja. Ja, så er du hjemme. Det føles som om, at nu er jeg hjemme, nu er jeg landet i mig selv. Nu er jeg her, hvor jeg gerne vil være. Og det vil jeg gerne blive ved med. Men så må du sørge for hele tiden at fremkalde det i dit sind. Så følger kroppen med. Og den følger meget hurtigere med, når du har lavet den her lille øvelse på det her ord her. Og så kan du lege med alle mulige andre ord også jo. Ikke? Hvis du har lyst. Kan I bruge det? Opfattelse af et valg. Ikke en kendsgerning. Så når du sidder og mærker alt muligt, du ikke har lyst til at mærke i den krop, så kan du sige, det vil jeg ikke have. Det er bare skabt af den tanke, en fortidig tanke. Nu vil jeg skabe det. En anden tanke. Nu vil jeg tænke en anden tanke. Hvad vil jeg have? Jeg vil have stabilitet. Jeg vil stå fast i mig selv. Jeg vil være tryg. Så er der en meget større styrke i ordene for dig. Du overruler ego. Og fordi du har været nede og mærke det, så er der ikke nogen tvivl i dit sind om, at det kan lade sig gøre. Kan du se det, for du har mærket det. Du ved det, nu har du en ny erfaring. Nu er det ikke bare et ord, vi går og slynger ud. Jeg vil gerne have det, og så vil jeg gerne have det, og så vil jeg gerne have det, og det lyder rart, og for det meste, så kan man måske komme ind i den følelse af, når man har stået og kigget der på den der røde Ferrari og kørt en tur i en, og hvor er det lækkert. Kom ind og mærke følelsen. Men du behøver slet ikke have tingen. Du behøver slet ikke at have det. Du behøver bare sidde og arbejde med det i dit sind, så kommer det til dig. Og nej, jeg ønsker mig ikke en rød Ferrari. Det er bare, det er bare noget, der kommer til mig. Jeg har en rød Mesta, den er jeg glad for. Den har jeg skabt. Alle de biler, jeg har haft i mit liv, jeg har haft 3. Plus min kærestes, som jeg også har brugsret over. Dem har jeg skabt. Dem har jeg selv trukket. Helt bevidst har jeg skabt dem. Fra helt tilbage. Jeg var enlig mor på kontanthjælp, sygemeldt og ikke havde nogen penge. Der begyndte jeg at skrive, hvad vil jeg have? Hvert nytår skrev jeg ned, jeg vil have en bil, jeg vil have kørekort, jeg vil være sund og rask, jeg vil være smidig, jeg vil kunne løbe 5 kilometer, jeg spiser sundt, jeg spiser masser af frugt og grøntsager, og intet af det var virkelig på det tidspunkt. Intet af det. Og det blev jeg ved med at gøre hvert år. Lang tid før, at jeg vågnede i Guds bevidsthed. Det virker. Jeg har også altid skabt, at jeg bor det perfekte sted for mig. Det har jeg gjort, hver gang jeg flyttede, så er det blevet til noget bedre. Og det har virkelig været fantastisk. Alle steder, jeg har boet, har været... Jeg kunne forestille mig, at det kunne blive bedre. Det kunne jeg selvfølgelig godt. Jeg har jo ikke boet på et slot, vel? Men altså af, hvad der føles rart som mig. Hvad der føles hjemme. Jeg vil bare gerne føle mig hjemme. Kan I høre det?
Ja, en mærkeordbog. Lige præcis, Sonja. Er det så bare, hvad vil jeg have, altså mærke og give tid? Det er ikke bare. Maria, der er ikke noget af det her, der er bare. Det kan lyde enkelt, men det kræver øvelse, ikke? Jamen, du har ordet, Maria. Hvad vil jeg have? Hvis du bare lige bliver stille i 2 sekunder. Ellers så det, der kommer, det må godt være en rød Ferrari. Hvordan føles den i dig? Det kan godt være, at den kan give dig den samme følelse. Det handler jo ikke om, at det skal være noget med, nu skal jeg være stabil og alt det her, vi har snakket om i dag. Ikke? Det er jo alle de her. Ja, men altså, det må også være alt, hvad du ønsker dig i den her verden. Jeg skal bo på et slot. Jeg vil have et slot. Jeg vil have et slot. Det kunne jo godt være. Hvad repræsenterer et slot for dig? Ikke? Så kan man lege med det. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad det er for et ord. Det er følelsen, du kan få frem, når du tænker på ordet. Hvis du slet ikke kan få nogen følelser frem, når du tænker på et slot. Hvordan det ville være at gå rundt på et slot. Kig ud af vinduet. Se på folk, der står og vinker til dig nede på. Hvordan vil det føles? Hvis det føles rart, så er det jo lige meget med slottet, fordi så er du der jo alligevel i dit sind. Og når du er der her, så er du i modtagetilstand, og så modtager du det, du gerne vil, på rette tid og sted. Jeg har skrevet mere længere op. Ja, og Maria, jeg kan ikke se det, fordi at jeg kun se sidste 4 her. Nu skriver det her. Jamen først, da jeg spurgte, hvad jeg ville have, kom der kun suk og gab, men ingen ord. Ja, men så ville du bare gerne have lettelse, fordi det var jo lettelse. Suk og gab er jo lettelse. Hvis du mærker godt efter i kroppen, så er det jo lettelse. Jeg vil have lettelse. Jeg vil have lethed. Lettelse. Kroppen fortæller dig det. Okay? I det øjeblik, vi sukker, så er der noget, der letter i os. Okay? Men vi vil, når vi så har lethed, når vi står fast i os selv, når vi mærker styrken, når vi mærker trygheden, når vi mærker roen, når vi mærker, at vi er urokkelige, når vi mærker, at nu er vi stabile, står vi fast i os selv, i ro og tryghed. Hvad vil jeg så have? Kan I se det? Hvad vil jeg så have? Nu har jeg alt det her, fordi det har du jo allerede. Kan du se det? Så kan du tage den videre. Okay, nu har jeg det jo. Fordi du har lige mærket det, så har du det jo. I det øjeblik, du mærker det, hvad vil jeg så have? Og det kan være, at nu vil jeg lægge mig ind og sove. Det kan også være, at du mærker, at du er sulten. Nu vil jeg have noget at spise. Det kan være, at du bare rejser dig og går en tur. Ingen ved det. Jeg ved det heller ikke, og det er ikke det samme, der sker hver gang. Vi aner det ikke, for det er altid et nyt nu, og det er så spændende, det er så sjovt, det er så fedt at begynde at gøre det, jeg siger. Tro på det, skriv det ned, det kan ikke gå galt. Du kan ikke gøre det forkert. Leg med det, læg det ud her, hvis du har brug for, at jeg lige redigerer det lidt, eller skriv, hvad der sker, når du gør det derhjemme, eller hvad der ikke skete, så kan jeg sidde her og hjælpe dig med det. Tag det op på et Zoom-møde, så kan jeg jo sidde og guide dig direkte, 1 til 1. Så lover jeg dig for, at jeg kan få dig i himlen. Jeg kan få dig helt deroppe, hvor du gerne vil være. Det er ikke svært. Men det kræver vildt meget øvelse at kunne det selv. Jeg øver mig hver dag. Og det bliver jeg ved med. Fordi det bliver sjovere og sjovere og sjovere. Jeg glæder mig til min nye mærkeordbog. Ja, lige præcis. Og Maria, jeg tror bare, jeg var bange for, hvad hvis der ikke kom noget ord til mig. Men som du siger, kroppen svarede jo til lettelse. Lige præcis.
Men det gider jeg da ikke skabe. Kroppen svarer mig hver gang, og jeg er så god til at mærke, at jeg giver tid. Det er ikke sikkert, at det er kroppen, der svarer. Det kan også komme som et ord. Det kan komme som en handling, at du lige pludselig rejser dig og gør noget. Vær åben. Vær nysgerrig. Altså, jeg ved ingenting. Lad være med at styre, hvor det skal komme fra. Jeg ved ingenting. Nogle gange får jeg en indskydelse til et eller andet. Nogle gange så åbner min telefon, og så er der kommet et eller andet op i mit feed på Facebook, eller et eller andet, hvor der stod lige præcis det, jeg havde brug for at vide. You never know. I bliver nødt til at øve jer i allermest, at I ikke ved noget. Det er så fint, du lige fik den der med, Rikke, da du skrev, jeg ved ingenting. Altså, sæt dig ned, jeg ved ingenting. I stedet for at sætte jer ned, hvad var det nu Lykke sagde, jeg skulle sige, hvad var det nu, kan jeg nu gøre noget forkert, og jeg er også bange for, og hvad nu der ikke sker noget. Jeg ved ingenting. Du behøver ikke vide noget. Det er der magien opstår. Det er der miraklerne sker. Det er der Gud kommer på banen. Når du fuldstændig får slukket for ego. Fordi alt ellers, så er det jo bare, at du prøver at styre. Nu skal svaret komme derfra, nu skal jeg der, og nu skal jeg dit, dut og dat. Overgiv dig til stilhed. Overgiv dig til undersøgelse. Vær nysgerrig. Det kan også være noget, du gerne vil have. Jeg vil gerne være nysgerrig. Jeg vil gerne være undersøgende. Jeg vil gerne stille spørgsmål til alt. Finde ud af, hvad betyder det? Hvad menes der med det? Når jeg læser noget i bogen, opfattelse af et valg, ikke en kendsgerning. Hvad betyder det? Betyder det, at jeg ikke skal vælge noget? Hvad betyder det? Det kalder jeg reflektere. Og så vent. Bare kast dig op i luften på et eller andet tidspunkt, så lander der et eller andet i dig. Du ved ikke hvornår. Jeg ved ikke hvornår. Når jeg går en tur nogle gange, når jeg stiller mig ud under bruseren, det er også ofte der, jeg får rigtig mange ting. Rigtig mange svar. Og så kan jeg ikke lige skrive det ned, vel? Fordi så er jeg båd. Men det er så fedt at lege med det her. Okidoki, skriver du, Maria. Der er ikke en fast opskrift andet end de her 3 trin. Nummer 1. Hvad vil jeg have? Det må du finde ud af. For det er forskelligt fra person til person. Så kommer Gud på banen. Andet trin, det er, Gud sørger for, at du får det. 3. trin. Du skal bare sørge for at være i modtagetilstand. Og det er, når du ved, hvad du vil have, og du forestiller dig, hvordan vil det være at have stabilitet? Hvordan vil det være at have det? Hvordan føles det ord i min krop? Så kom du ind i modtagetilstand. Tryghed er modtagetilstand. Ro er modtagetilstand. En følelse af at være urokkelig, det er modtagetilstand. Styrke, at mærke styrke i dig selv, det er modtagetilstand. Glæde er modtagetilstand. Og så kan jeg ikke huske mere, hvad jeg sagde. Kan du se det? Det er dit job. Når du er i modtagetilstand, så har du det, du gerne vil have. Og så modtager du alt det, du gerne vil have. Sygdom kan ikke leve i en krop, der er i fred, i tryghed, i glæde. Når du vælger at mærke det, i stedet for at fokusere på det andet, på illusionen, så må du vælge at mærke lettelsen. Så må du vælge at mærke, at du står fast. Så må du vælge at mærke styrken. Fordi der er altid styrke i dig. Ego skaber altid sygdom og smerte og konflikt og spændinger. Men det er en illusion. For hvis du holder fast i det andet, sørg for så ofte som muligt at lave den her lille øvelse her. Med nogle ord, du gerne vil have, opleve. Så til sidst, så opløses illusionen i kroppen. Så mærker du ikke mere symptomerne på alt det her. Det kan ikke leve. Jo mere du bevidst øver dig i at komme ind i modtaget tilstand, og når ikke du er det, det er ikke fordi du skal øve dig i at blive der,
Fordi vi bliver ved med at blive udfordret af det. Ego vil blive ved med at prøve at få dig til at tro på noget andet, noget løgn. Eller du vil se noget, du bliver revet med af. Hvad er det for en idiot, der kører over for rødt der? Eller, der var lige ved at gå galt der. Der var et barn, der løb ud på vejen foran en bil. Ikke? Jamen så er det dit job. Okay, hvordan kommer jeg ind i modtagetilstand igen? Jo mere du øver dig i det, jo hurtigere du kan det, så begynder du at få alt det, du gerne vil have. Så kommer helbredelse. Det er det, der helbreder. Fordi når du er syg, så er det kun tanker, der hiver dig ud af modtagetilstand. Ja, vi skal til at slutte af. Hvis du lige skal tage en ting med dig her fra denne her live her. Hvad skulle det så være? Og prøv lige at give det tid og gå ned og mærke, så det ikke bliver et ego-svar. Og det er også okay, hvis det bliver det. Ja, du kan ikke sige noget forkert. Du kan ikke gøre noget forkert. Så skriv det lige her. Opfattelse af et valg, ikke en kendsgerning. I får lille tid til at skrive, og så lukker jeg af, og så må jeg se at skrive bagefter. Og hvis jeg har skrevet en hel masse, som jeg ikke har reageret på eller givet svar på, så læser jeg det lige igennem herefter. Kæmpe tak for i dag, skriver du, Rikke. Nu vil jeg fortsætte min dag i modtagetilstand. Super, tak. Yes. At jeg har styrken i mig. Yes, du har styrke. Den har du. Du er stærk. Nu kan du sige med god samvittighed, jeg er stærk. Nu er det blevet til virkelighed. Kan du se det? I dette øjeblik er det virkelighed. Husk, det er kun tanker, der kan rive dig ud af den virkelighed. Så, jeg er stærk, jeg er stærk, jeg er stærk, jeg er stærk. Mærk det. Jeg er stærk, jeg er stærk, jeg er stærk. Mærk det. Skriv det ned. Mærk det. Skriv det ned. Mærk det. Del det herinde. Giv det videre til os andre. Skriv det. Mærk det. Del det. Giv det videre. Så vokser det for dig. Jeg står fast. Jeg står fast. Jeg står fast, Maria. Jeg står fast. I det øjeblik, du mærker det, så gjorde du det, så er det ikke noget, du vil, så er det noget, du gør. Jeg står fast. Jeg står fast. Jeg står fast, ligesom jeg er stærk. Der er en kæmpe forskel på at sige det sådan, når du har mærket det. Så forstærker du det. Fantastisk. Jeg vil slutte af for nu. Jeg glæder mig til at se jer igen. Og se jeres skriverier. Og se jer igen næste tirsdag. Håber jeg. Kan I have det godt? Hej.